Den 13. juli 2011 fik jeg fjernet mit venstre bryst, og de havde så fundet spredning til lymfekirtlerne under armen, så jeg har også fået fjernet alle mine lymfekirtler. Det var faktisk efter operationen, at jeg fik en henvisning til Center for Kræft og Sundhed med henblik på genoptræning, fordi når man har fået fjernet de her lymfekirtler, så er man sådan helt stiv i armen, og man skal træne for at kunne løfte den op og ned. Det første, jeg begyndte på, var noget brysthold, som det hed. Man kunne gå 4 gange på et brysthold, hvor man skulle lære nogle bestemte øvelser, sådan at vævet ikke blev stift. Det var jo helt fantastisk at komme og møde nogen, som også var ramt af kræft. Jeg havde ellers hele tiden sagt, at jeg skulle i hvert fald ikke i grupper eller nogen som helst ting, for jeg kunne godt klare mig selv. Men jeg bliver nødt til at sige, at det at komme herover i det her center og møde nogen, der også var ramt, det var faktisk det, der hjalp mig allermest. At se nogen i samme situation, ligge der på gulvet med 10 andre kvinder, der også manglede et bryst og som skulle lave øvelser. Og se, at fordi de havde været der 2 gange, så kunne de pludselig få armen op over hovedet, og jeg kunne overhovedet ikke løfte min arm. Og det vil sige, at det hjalp jo, og det nyttede noget. Så det var jo også et incitament til at få trænet derhjemme. For det var ikke nok bare at træne en gang om ugen, vel? Man skulle også træne derhjemme. Det, der har været vigtigt herinde, og har været rigtig rart, det er, at der er sygeplejersker, og der er fysioterapeuter. Så selvom at jeg selv har dyrket motion tidligere, så har det været en tryghed for mig at gå et sted, hvor der var nogen, der kunne guide mig og hjælpe mig. Der er kontaktpersonen, som man har sin egen kontaktperson gennem hele forløbet, som man altid kan få fat i, hvis man har brug for hjælp. Og hvis man ringer, så kan man komme ind, og man kan tale med en psykolog. Man møder folk efter træning, sidder man i caféen og drikker varm kakao og hygger sig og sluder og kan nærmest ikke komme ud af døren. Der er nogen, der godt kan lide den, men man kan skære den fra. Og så er det rigtig vigtigt, at man snitter kål. Patientundervisning, det er sådan et forløb, der løber over en 4-5 måneder, hvor man går, jeg tror det var en 5-6 gange i alt. En af gangene handlede om fysiske reaktioner, en af gangene handlede om psykiske reaktioner. Så var der omkring det sociale, hvor der kom en socialrådgiver og fortalte om, hvordan det ville være at vende tilbage på arbejdet og i det hele taget, hvilke sociale rettigheder man har. Så var der om kost, en gang om kost, og også en gang, hvor vi faktisk lavede mad sammen. Det var rigtig, rigtig fint at få aflivet nogle myter, for når man bliver ramt af kræft, så hører man mange historier om, hvad man skal spise og hvad man ikke skal spise. Og det var rigtig fint med de diætister, der arbejder her, hvor man kunne stille de spørgsmål, og så kunne få svar på, om det var rigtigt eller forkert, det man havde hørt. Personligt har det nok været sejt for mig at opdage, at jeg godt kunne komme ud af døren 4 gange om ugen, tage herind, altså på min cykel, som tog 25 minutter hver vej. Og jeg cyklede altid frem og tilbage, og det var faktisk oktober, november, december. Og det, at jeg var i stand til at komme op af sofaen og ud af døren og herind, har givet mig meget. At jeg havde et sted at gå hen, i stedet for bare at være derhjemme og være syg. Det her center er jo dem, der hjælper på vej igennem en livskrise. Jeg vil ønske, at alle, som bliver ramt af kræft, kan blive tilknyttet et center som det her.